stadig ikke kommet en officiel udmelding fra politiet i sagen om 21-årige Emilie Olsen, der blev fundet dræbt i morges. Vi har fået et hukommelseskort ind, som vi skal have åbnet. For helvede, hvem hiver dig på arbejde nu? Det er bare en lille opgave. Laura, har du mulighed for at blive og hjælpe til? Jeg ved, om hun er officielt er på overlov. Jeg ved også, at jeg kan høre alt, hvad du siger, selvom jeg sidder med ryggen til. Ikke? Har I modtaget nogle trusler? Altså, udover det lig, der er blevet placeret foran hoveddøren. En engle mere mindre. Det er et gammelt udtryk for en barnemorder. Hun er blevet kvalt af en pose eller et stykke plastik. Laura. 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 Ja. Jeg tror, vi kommer til at se flere ofre. Emilie Olsen, siger du noget? Smutter du ind til mors kasse? Jeg stikker lidt af for dig, gør ikke? Jeg tror, du sagde, det var en lille opgave. Men der er ikke plads til flere fejl. Politi!